Hvad så der alle sammen? Vi er tilbage med mere Shell Shock Live. Og vi spiller med Lumberswag. Jeg kom til at logge ind. Nej. Nå. Jeg tror også, den er fint nok. Jeg kom bare til at logge ind. Ind på hvad? Logged in. Nå. Og jeg havde ikke ændret noget. Og det var sådan en rimelig gylden mulighed, fordi banen er rimelig sådan... Ja. Det er sådan fint. Er det. Så er vi i gang ligesom. Øj, vi får da lige et skjold for æret der, vil jeg sige. Åh, den er lækker, den er. Den kan men vi ikke bruge os over. For jeg havde et airstrike, og de var tæt på hinanden, så det er altså godt. Og hvad er det der? Åh, oh, shit, man, det er de der moon, det er moons moon. Der. Ja, det var... Det hvorfor var... er det altid mig? Oj. Det er til gengæld godt, det der kova. Kan du få den, tror du? Nå, jeg gik ikke efter den, sorry, jeg har logget den. Logget ind? Fuck, du dum, mand. Hvorfor? Du var bare en idiot, da du sagde det der, kan jeg godt sige det til dig, siger jeg til dig. Øj, prøv at se den der. Prøv lige at kigge på den, mand. Åh, jeg ramte med alle tre. 60 damage. Lumberjumper, mand. Du skal bare ned med Nagasaki. Ned den. Var det ikke der lige sagde, at jeg havde det godt, fordi jeg var i sådan en... Jamen, det er jo ikke engang fair. Det er det faktisk ikke. Det er ikke fair. Nå, jeg skyder bare det samme sted igen. Sådan der. Vi går bare efter lumberjumper damage. Og 20 mere. Sådan der. Det er perfekt. Det er ikke perfekt, fordi jeg er rimelig low. Ja, den første gang du kan skyde efter liv, så gør du det. Men ham der, jeg kan tage ham med en snip, tror jeg. En snip? Nej, jeg har ikke nogen snipers. Det kan jeg ikke. Det er også lige meget, fordi du dør allerede. Nej, den ramte mig ikke. Den ramte dig rimelig meget. Ja, men ikke særlig meget. Jeg har en roller, jeg tager double damage. Okay. Jeg har taget kaktus. Kom, please, nej, det gør den ikke. Kova, vi ses på den anden side. Seriøst, skød du mig lige? Den røg op og bouncede den der op. Fuck du. Lulz. Ej, det er ikke engang sjovt, jo. Lulz. Okay, det skal lige siges, at vi spillede sådan et warm-up game inden den her. Og der spillede Kova stort set ikke. Fordi han døde bare, så hurtigt af de andre. Uanset hvad der sker, altså. Det er bare fordi, jeg er den største trussel, som man går efter mig. Altså. Jeg kom til at... Jeg glemte at vælge våben. Det var det, jeg ville trykke på, i stedet for at logge det ind. Våben? Ja. Nå, okay, det er skide godt det her. Eller hvad? Ja, præcis. Okay, jeg kører bare lige noget sikkert damage, tror jeg. Au. Oj, shit, men de har da også bare nogle... Altså, jeg tror sammenlagt, jeg fik lov til at skyde 3 gange eller sådan noget. Måske 4, og så bliver jeg bare slagtet okay. På det groveste. Jeg har virkelig brug for en sniper. Jeg ved ikke, om jeg skal tage en til Earthquake, fordi den, altså, den giver jo god damage hver gang 10, men den kan 10. Godt give, ja, den kan godt give mere jo. Kan man sige flower? Jeg tager en flower power, fordi den ligger, det er en god vinkel, jeg har nu. Oj, shit, ham der, han er bare gunshots to the air, altså. Okay. Han er rimelig godt styr på det her. Men han rammer stort set ikke. Rimelig heldigt. Nej, men den anden 45. Ja, det var rimelig godt. Jeg tror, vi gør sådan her. Burde det burde være det der. Kom så, lidt længere. Ja, tak. Var det 45 også? Nej. 75. 75, mand. Jeg er god, jo. Nå. Det skal du tænke på. Jeg er jo god. Må jeg. Swag. Fuck. Den havde jeg vist ikke lige set. Øj, den der, den kravler bare opad. Halløj. Den blev bare ved. Nå. Jeg kan godt lide at skrive lol. Jeg synes, det er så vanvittigt dejligt at bare skrive lol. Jeg kunne godt bruge, hvad hedder det, jeg kunne godt lave en earthquake nu, men jeg synes bare, jeg vil hellere bruge den til sådan lidt senere, fordi jeg tror, den bliver mere værd der. Fordi... Den er den også udmærket? Mm. Nej, hvad? Jeg har aldrig forstået bananen. Aldrig, vi har spillet det... Men jeg har ikke forstået bananen. Okay, det er så i orden. Okay. Fuck moons. Moons, man skal ikke skyde moons opad. Det går meget godt for ham. Han rammer med 1 ud af 4. 22 gav den. Men jeg tør ikke at bruge den sikre damage, fordi... Hvad er den sikre damage? Det er earthquake. Fordi at så udligner den lidt playing field, og det er ikke så rart. Nej, men lige nu er du nede i et rimelig massivt hul, så det kunne måske godt være, det var en fordel. Nø. Fair nok. Vi gør sådan her. Bum. Den burde også være god. Nej, den rammer lige foran. Åh, shit, mand. Så laver jeg bare en gigant enis lige foran. Du havde bare en lille bule i deres... I deres undergrund.
Men det er fint nok, den dækker mig lidt, kan man sige. Ah, minimal. Ja, og jeg får en virkelig dårlig vinkel på ham. Det er også... Det må være Bumperjack, altså. Bumperjack. Du bliver næsten nødt til at spørge, giver Twinklers meget skade? Ikke særlig meget. Mister 5. Jamen, det var ikke et Twinkle. Nej, nej. Jeg bliver nødt til at gøre det, jeg bliver nødt til at sætte. Og de kan bare få double damage. Åh, ja, den ligger godt til dem. Og Lumber Swag kan bare køre frem og så... Den er god, den der. Nej, den hopper langt tilbage. Den flyver virkelig langt. Oj, shit. Oj, double damage på ham selv. Og en gang til, kom nu. En gang til. Hvor meget skade gav han? Han gav sig selv minus 20. Oj. Er du sikker? Ja. Okay, jeg har en... Keep rolling, rolling lige nu. Okay, jeg har også den her. Det må være den, jeg gør. Mm. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg føler lidt for snaksagelig i chatten, men jeg har ikke rigtig så meget andet at lave. Nej, du skal bare underholde. Den er god, den der. Det var lige før, det skulle have været noget andet jo, fordi... Jamen, den er fint, fordi der er vind. BAM! Men det kunne... Jeg kunne lige så godt... Hvis det havde været et snipe jo. Ja, ja, men... Ej, et snipe går heller ikke sådan der. Fuck noget lort. Jeg tror, den er men god, den der. Men du dræbte ham jo også alligevel. Jeg tror, den er god. Nej, det er den ikke. Den er lort. Lort, lort, lort! Okay. Vi har stadig en chance her. Okay, hvor meget HP har han? Okay. 45. Ej, 58. Det er lidt noget enis. Prøv lige at gøre lidt højere op, og lidt hårdere, og så sådan der. Oj, shit! Det var faktisk udmærket, at han havde en lave... som man bare kan tage. Ja, hvis han kan komme op der, det tror jeg næsten ikke. Han går, hvis han ikke går efter det, så er han jo en idiot. Altså, jeg vil bare sige, at du fører med 1 HP. Ja, tænk, det er altså et comeback, jeg har lavet dimensioner, hvis... Prøv at høre, hvis du ikke havde dræbt mig... Ja, men jeg vil jo gerne klare det hele selv, jeg clutcher den jo. 3 kills! 2 mod 2, 3 kills! Nej, det kan godt være, jeg snakker lidt for hurtigt. Ram den der! Øj, pis! Kova! Det var hyggeligt at kende dig. Shit, mand. Ej, og jeg havde en roller, jeg havde rollet ham ihjel. Hvis du ikke havde dræbt mig. Hold lige kæft, mand, du havde dræbt mig, hvis du ikke, yes, jeg ikke havde gjort jeg det. Jeg har aldrig nogensinde ramt dig! Jo! Kova, giv lige lidt mere damage næste gang. Hold nu kæft. Der er én regel. Ikke skyd hinanden. Ikke dræb mig. Okay. Én regel. Ja, jeg kan ikke løbe ikke overholde. Men jeg har en tunneler, så den burde være rimelig god. Okay, det er ikke mig. Han har en double damage, så hvis han bare skyder højt nok op, så kunne det godt være, at vinden kunne tage den. Nej, fordi han er, den blæser den anden vej. Nej, ikke ham der, Nil. No, Lumberswag. Nej, Jainil. Han kan skyde den lige op i luft, det gør han også. Og så rører den over mod dig. Ja, men der er da slet ikke nok vind til det. Nej. Det er jo til gengæld godt. Fuck, det var godt lavet ham. Åh, han må lige være ramme sig selv. Himself. Men jeg kan også ramme ham nu. Burde jeg i hvert fald kunne, fordi jeg har en, hvad hedder det? En Swagmeister 3000. Det kan godt være, jeg kan ramme. Det kan godt være, den er sværere at ramme, end man sådan lige umiddelbart tror. Mm. Jeg er locked. Jeg har en, hvad hedder det? En tunneler. Det kan godt være, at den går hele vejen til dig, Kova. Det skal jeg ikke kunne sige. Ej, fint. Den ramte godt. Hold da op. Hold da op, Kova. Hvis jeg ikke dræber dig, så skal du det nok selv sørge for det. Kan du lige 30 jeg til dig selv? Jeg mistede kun 20. Okay. Nå, jeg gav 30 til ham der. Så han fører med 10 mod mig. Øj, ham der Lumberjack. Det er han altså lidt i problems. Han hedder ikke Lumberjack. Lumberswag. Hvad er Lumberjack? Det er en skovhugger. Er det det? Det mener jeg helt bestemt. Nå, men så kalder vi ham skovhuggeren. Skovswaggeren. What? Han fyrer lige gay pride på mig. Åh ja, og ham der er ham, der går. Og Detlochlen. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Ja, skal jeg udligne playing field? Ja, yeah, sure. Jeg ved ikke, hvad jeg gør her. Det er skidt. Det er biskidt. Ej, Kova, den skal du ramme på. Jeg troede også, jeg gjorde, men der er tre vind. Prøv at høre. Nu er problemet, at jeg har ikke haft tid til at øve mig, fordi hver eneste gang, jeg spiller, så bliver jeg dræbt. Lige med det samme. Ja. Ikke kun af mig. Nej, men af alle. Også mig. Primært dig, faktisk. Altså, jeg tror, det selv kun skete en gang. Trods alt. Jamen, hasta la vista, Peppe. Men du er da pænt på vej til at dø igen, må man sige.
Det gør du godt. Jeg overvejer at tage en, hvad hedder det, en flower. Jeg ved ikke, hvad den her gør. Men jeg tror, den rammer mig selv. Men den her, ikke? Den kan ændre hele spillets forløb. Er du klar? Nej, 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 nej. Okay, jeg ramte ham. Oj. Okay. En nuke. Jeg ved ikke. Jeg gav 100 i skade. The fuck? Lol. Jeg vil også skrive noget. Han mistede seriøst 100 der. Men jeg ramte altså spot on. Lils pils. Ja. Og nu kan ham der ramme mig spot on. Men han... Okay. Fuck. What? Okay, men jeg kan ramme ham også, tror jeg. Burde nej, jeg kom til at trykke log. Ej, jeg skulle have trykket våben. Grr, så det var bare det samme sted som før. Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge en flower, eller jeg skal bruge sniper. På sniper. Ja, 60. Det er fint nok. Nå, du får da gravet et ordentligt hul. Ej, nej, nej, det gør de ikke mod mig. Kig. Double damage. Double damage, og det der var... Det er bare et straffespark, han har. Han har bare et straffespark plus fucking double damage. Ja, men okay. Han rammer kun med en. Ja, så det var fint nok. Og ham der, han går også... Og den anden rammer slet ikke. Ja, han laver... Jeg ved ikke, hvad han laver. Han laver bare... Et eller andet. Ej! Hvad? Jeg kan ikke komme ud. Kan man lade være med... Ja, du kan lade være med at skyde. Kan man det? Ja, så kan vi bare vente en halv minut. Jamen, jeg ved ikke, om jeg skyder ud, jo. Det finder vi ud af, om jeg skyder ud, det eller hvad jeg ikke. Gør. Det gør du ikke. Okay. Det er rimelig sikkert, men vi kan godt prøve at se. Det, jo, det gjorde du. Det gjorde du, Gubba. Og jeg ramte ham rimelig meget. Så jeg spildte lidt, forspildte min chance lidt. Jeg troede ikke, at ja, så blev vi så kloge. Det er også, vi lærer. Learn by doing. Ja, altså, vi er sat til verden for at lære af det her spil. Ja. Det er fordi det alle vigtigste. Ved jo, det er sådan, det fungerer. Det er det bare det vigtigste spil i hele verden. Når folk spørger mig. Hvad er det vigtigste spil i verden, svarer en Kovatis, en Protemis? En Protemis? Han gav altså bare enigst det, han gjorde. I'm locked in. Kom nu! Nej, man kan jo ikke stole på en slange. Det er selvfølgelig også rigtigt. Ramte jeg ham overhovedet? Ja, du ramte jo rigtig mange gange. Du gav mange firetaller. Ej, ja. Nå, okay, 38. Ja. Jeg tror stadig, jeg fører i det samlede Rhineskab. Rhineskab. In the samlede Rhone... Jeg har en cacti. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge den. Oj, oh, ja. Han har en granat. Jeg er dead. Me dead. Det er altid noget, det ikke er et ævle. Granatævle. Nervøs latter, DK. Jeg håber ikke, jeg rammer ind i det der sorte hul, fordi det var jeg lidt dum at ikke tage højde for. Please. Lige over. Ej, mand. Oj, godt gået. Okay, det er virkelig en tæt kamp. Vi er alle sammen sådan rimelig low. Low. Det er min runde, det her. Det er din runde. Og han kan godt køre den op i double damage, hvis han skyder den højt nok. Og så går han over og rammer mig med den vind, tror jeg. Med den prut? Med den fart, der er der. Okay, nu gad han altså ikke det med, jeg havde styrt på. Nå, fint nok, det går fremad. Okay. Jeg ved ikke, hvad en bonus plot er. Jeg har ikke prøvet. Det gør vi så nu. Jeg får en bounty, hvis jeg dræber ham der. Jeg vil hellere en Snickers. Det ved jeg faktisk ikke. Oj, shit, den er god, tror jeg. Nej, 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 nej. Jo, nej. Jeg ramte ham, men jeg har noget møgøj. Jeg ramte ikke. Jeg kunne have dræbt ham. Fuck. Har du en cover? Ja. Hvis du har en... Oj, han rammer sig selv, jeg tror jeg. Blev dræbt. Ja, han dræbte sig selv ham herovre. Så nu er der ikke nogen bounty. Jeg blev slagtet igennem den der. Nå, så det er det, den gør. Hvad for en? Jeg ved ikke, hvad den hedder. Bouncer måske? Eller et eller andet i den stil. Noget med Dennis. Det er sådan en blå bold. Kova. Eller sådan... Ja. Jeg tisser højt. For højt. Den er så dårlig, der. Ej, ja, så kunne jeg da godt lige have ramt livet nu, når jeg endelig skulle. Men det gjorde jeg ikke. Hvad? Jeg var tæt på at ramme livet. Nå, ja. Er han fører med 18 over dig? Men Kova, hvorfor er det, du altid dør først egentlig? Okay, den ryger for højt. Fordi jeg altid er det mest udsatte sted i verden. Svaret en vandrende pind.
Jeg kunne godt finde på at skyde en boulder dash her, bare sådan, så jeg lige får lidt beskyttelse. Med en boulder dash? Ja, i bare sådan en bulker. Nå, det er den, som jeg blev dræbt af. Når den der vokser? Ja, den der blå boble, ikke? Nej, jo, det ved jeg ikke, den laver hvordan sådan en bjerg. Hvordan ser ikonet ud? Jo, det er sådan en lille blå boble. Ja, det var den, jeg blev dræbt af. Den gav 25 skade. Du skal skynde dig. Ja, ja. Det sagde tiden i hvert fald. Boink. Ja, tak. Trickshot only. Det var ikke only. Du ville, var det det? Jo, det var. Ja, ja, det var det, du ville. Og rap and drop. Ej, okay. Ej, jeg er så lige... Ej, jeg skulle lige sige, jeg er så ligeglad, hvis jeg får... Damn, man, bra. Jeg er så ligeglad, hvis jeg får en... Nej, okay, han har ikke 10 HP. Men jeg skulle lige til at sige, hvis han har under 10 HP, så vil jeg være ligeglad, hvis jeg fik en sikker damage. En earthquake. Earthquake, men du har rimelig meget armor. You are safe, death. Okay. Yeah. Så tænker jeg bare, what? Lol, shield. Ja, præcis. Dickhead. Dickhead. Dickhead.com. Wow. Oh, keep rolling, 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 rolling. Bang. Keep rolling, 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 rolling. Det er okay. Han har kun 18 tilbage, og du har 15. Der er 3 til forskel. Nu bliver det interessant. Hvem vinder? Happy, happy, happy. Oj, der er meget vind. Hvor happy, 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 det vinder. Det tror jeg. Oh, back roller. Ah, nej, den er langt ud. Den er langt ud, den der. Det kom ikke engang ind igen. Okay, flower power, kom så. Ja tak! Ja tak! Yes. GG! Var det vigtigt? Ja, stærkt. Vinder du? Jeg vil seriøst ikke. Jamen jeg ved ikke hvorfor vi siger sådan noget. Det kommer bare med at blå. Okay, det er sniperkampen det her. Og jeg har ikke en sniper, så det bliver svært. Jeg har heller ikke en sniper. Hvad har du at gøre godt med, Kobe? Den her. Backroller! Jeg har en backroller. Hvorfor brugte du backroller? Fordi at... Når hvis du regnede at ramme længere. Ja. Okay, så er der bare et lyssværd i dit ansigt. Det er sgu da ikke mit ansigt. Det er da dig, der har et lyssværd foran dig. Ja, ja. Jeg har en den peger ned mod dig. Okay. Men det ændrer vel ikke. Så hold din kæft. Okay. Og den front roller. Den front roller. Seriøst, det er stadig mig der bliver ramt. Jeg skaber lige noget splid her på fløjen. Det er bare i orden. Morten. Sonny boy. Sonny John. Sonny John i Preben. Han gik en tur med ski. Jeg skal altså. Ramte jeg? Jeg ramte i hvert fald, tror jeg. Jeg ramte ikke. Du ramte ikke en ski, mand. Du skal lige fokusere på den name der. Jamen, jeg skal ligesom bare lige have... Vi spiller mod Christoffer og... Christoffer Castro og Christoffer El Castro. Nej, jeg tror, det er sådan en der streg ned. Nej, Christoffer Castro. Jeg tror, det er sådan en her. Det var faktisk et udmærket forsøg. Jeg tror, det er sådan en. Jamen, jeg ved godt, hvad du mener. Men det er forkert, siger du til mig, siger jeg til dig. Nej. Shit, mand, jeg kan ikke køre længere ned end det her. Jeg overvejer lige at lave en boner for mig. Ja, jeg dummede mig der, tror jeg. Hvad har du lavet? Du har brugt en snake? Ja, men der er for meget vind i forhold til mit skud, tror jeg. Jeg skulle have rettet mere lige op, tror jeg. Ja, jeg måske. Jeg tror faktisk, jeg er rimelig klog her. Tror jeg. Det kan godt gå ved at være vanvittigt forfærdeligt. Men den skal bare sådan nogenlunde, ikke? Åh, dead on, mand! Shit, Ose. Jeg skal altså snart have mit første damage. Kill? Jeg er ikke ramt endnu. Du skal også have de første kill i hele spillet. Ej, det har jeg fået. Har du det? Det tror jeg helt bestemt. Det er fint nok, du ikke er helt sikker. Det er meget fedt. Gør mig helt ked af det lige nu.
Åh, hvis man havde, hvad hedder det, dead drop på den bagerste, ikke? Mhm. Det kunne være lækkert. Det kunne være lækkert. Jeg tror, vi tager en rapid. Der er rimelig meget vind imod os. Ja, jeg tror, vi tager en rapid fire her. Double damage var der i hvert fald noget på der. Okay. Var det mig, der ramte den, eller var det dig? Det var nok mig. Hvad tror du? Jeg ramte den. Jeg ramte den med en, fordi de der, de giver vist kun 5. Okay. De hvide giver kun 5, og jeg skadede 10, så jeg tror, det var mig, der ramte. Det burde egentlig bare være hele holdet. Det kunne være OP. Ja, ja. Det er nok også derfor, det ikke er sådan. Det kunne godt tænkes. Åh, det er en backroller, den der. Fuck, jeg tror ikke, den ryger så langt. Nej, den ryger ikke så langt. Nej, den kommer der ikke. Ryger ikke så langt. Hvis man kan skyde den blødt ind i den der. Må jeg prøve? Ja, jeg stoler på dig. Så tager jeg en... Det skal du virkelig ikke gøre, men vi får se. Jeg stoler på dig, bro. Jeg tror måske, den har fået for meget knælleri nu. Jeg tror måske, det var mig, der ramte den. Det var ikke meningen, jeg ville skyde den op i. Ui, der er en bouncy på dig. Det siger du ikke. Det er fordi, du er deres bedste spiller. Du er deres bedste. Ja, jeg fangede den godt. Men det var ikke det, var sjovt. Nej, men det var heller ikke det, jeg ville sige, det var derfor. Men det var ikke sjovt. Lad være med at sige sådan, at du sår mine følelser. Nej, jeg synes faktisk, du er god, KV. Du er bare meget uheldig. Bare mega elendig. Altså, du er god, når det ikke er din tur, vil jeg sige. Nej, det er du faktisk, du dør jo. Det kan du heller ikke være. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Den er god. Den er luksus. Kova, den skal bare have en ordentlig tyrepræben ind i den der. Måske ikke en ordentlig tyrepræben. Bare en lille tyrepræben. Vi finder ud af det. I næste episode af... Shit, mand. Er du gal? Jeg gav 55. Det var nok vores bedste runde nogensinde, ja, det var det. Mand. Hvad gav du? Jeg vil sige, jeg gav 100 skade sidste runde. Men... altså ikke i den sidste runde, men sidste spil. Nå ja, nuke. Mega nuke, var det. Ja, mega nuke, altså. Jeg ved ikke, hvor den kom fra. Lige pludselig var den der bare. Så tænkte du, klapper. Så tænkte jeg bare, det kan blive godt, hvis jeg rammer. Det gjorde jeg så. Ej, han tisser lige over hovedet på mig. Det var serious, lige lige over hovedet. Ja, nu sidder jeg lige og tænker pas. Vi prøver. Jeg tager en dækker. Super duper du. Super duper dækker. Øj, hold da op, KV. Så lige, hvor meget jeg ramte med 80. Skadede du 80? Bare på en masse firtaller? Hvad var det, du skød med? Nå, sådan stream. En det stream? Hold ja. Oi, den ramte bare spot on. Og det var ikke ham, jeg sigtede. Det er fedt. Det var meget godt. Det var meget godt, Kobe. Det er godt, jeg er ærlig omkring det. Ja. Det er jeg også. Jeg rammer bare altid det, jeg sigter efter. Som i sidste runde, hvor jeg ramte den der bounce ting. Og så op i livet. Ja, den ramte mig og dræbte mig. Nå ja, ja, det var også, der sigte også. Øj, det var meget godt ramt, det der. Jeg tænker, tror du den første skade egentlig? Altså de der, som deler sig? Det tror jeg bestemt den gør. Ja. Bare for at svare på det spørgsmål, jeg stillede til dig. Ja, det tror jeg den gør. Tree ball. Ramte vi overhovedet med noget? Ja, jeg ramte. Okay, jeg gjorde ikke. Skal jeg lave en earthquake? Ja, det kunne du faktisk godt. Men nej, jeg tror faktisk, vi har en fordel lige nu, som det står. Så vent lige, hvis Chris han ikke får en... altså, vi kan dræbe Chris på den her, ikke? Vi kan prøve. Dræb Chris og musen, ikke? Chris! Dit hår lige med nødler! Fuck, okay, lort. Jeg blev ikke ramt, gør det? Ja, du blev rimelig meget ramt. Nej. Jo. Jeg blev skadet, 10, tror jeg. Du fik 30. Jeg føler ikke, jeg blev ramt. Mm. I'm pretty sure you did. Ej, jeg kendte lidt for meget knaller arena, jeg kan ikke tror huske, jeg. Hvad Horizon is, skulle jeg til at sige. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Hvad den var før? Jeg kan ikke huske, hvad det er for en. Nå, det er bare den der hvide prik der. Nå, okay, hvad er det den der bare spreder sig? Ja. Ah, okay. Det gik også meget god mening. Det gik god mening. Okay, jeg prøver en tunneler. Og håber på det bedste. Og hvad? Frygt er det værste. Badadang, badadang. Prøv at gå efter Christoph. Christoffer? Nej, Christoffer. Det kan du selv være, du. Kan jeg nu også det? Ja, det du det. Men det vil jeg ikke. Oj, shit, var det en snipe? Ja, det er der oven. Oj, jo, det var en snipe.
Nå, hvorfor døde jeg så ikke? Fordi det var 100 HP, og du har mere end det. Nå, men jeg troede, man døde af snipe, faktisk. Nej, det, nej, nej. Jo, det troede jeg. Men det gør man ikke. Nå, okay, man. Okay, jeg er sgu lidt i tvivl om... Nej, jeg tror, jeg tager fire her, fordi hvis du rammer en af dem bare... Det ved vi, det kan måske være lidt tilfældigt, så... Jeg ved ikke rigtigt, hvordan... Så nej, okay, den her også ramme et eller andet... Nej, så sætter jeg bare ild til alt... Så laver jeg bare sådan nogle der, og hvad hedder det, flammekaster, altså. Jeg troede, at den ville gå igennem også, men når den kommer ud i luften, så eksploderer den bare med det samme. Det er fint. Det er ja. Godt, det er godt. Det kunne jeg godt have fortalt dig, men det er fint. Hvorfor fortæller du mig ikke sådan nogle ting, når du kan se, at jeg er ved at lave noget idiotisk? Jeg dør. Nej, det tror jeg ikke. Jo, det tror jeg. Jeg sagde det, Kåre. Okay. Hvorfor er det altid mig? Okay, men til gengæld har jeg dobbelt damage. Og sniper. Men den kan jeg ikke bruge her. Det skal jeg ikke bruge her. Jeg skal bruge en flower. Og så skal jeg op i den der. Kom så. Nej, noget dealer, mand. Hvad synes du om mit lille citat? Hvad stod der? Why always me? Så citat bare lidt tørligt. Den er god fin. Den kan jeg godt lide. Okay, jeg har en keep rolling. Stones. Jeg har seriøst endnu ikke oplevet at få items fra luften. Har du ikke det? Oh, måske shit, en gang eller sådan noget. Åh, der er nul vind. Så er det ikke en roller, jeg bruger. Så er det en sniper. Så går jeg all in på den. Du rammer sikkert ikke. Det gør jeg sikkert ikke. Men jeg vil sige sådan, hvis jeg bare får den i nærheden af, så er det i hvert fald dobbelt chance. Åh, noget lort. Det var ikke i nærheden. Nej, ikke i nærheden. Nej, det var den ikke. Ikke i nærheden. I nærheden. Jeg har også en Glock. Hvad? Jeg har en Glock. I got a Glock in my Rari. Pop, pop, pop. Hvad skal det betyde? Ja, nej, jeg vil egentlig ikke vide det. At jeg at jeg har en Glock i min Ferrari. Jamen, jeg havde lidt luret det, men jeg vil ikke vide. Øj, øj! Hvis man er inde den der, så er det jo bare død. Det er dødens pølse, som man siger. Det ved jeg ikke, om man gør. Nu gør man. Exactly. Don't chat to me now. Don't at me. Okay, den her må være fin. Så længe den ikke rammer den der, det gør kraftedeme ikke. Sådan der. Stærkt. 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 Var det mig, der fik den der? Det var det, tror jeg. Hvad for en? Den der blip, der røg op. Hvis den ikke kommer på din skærm, så var den nok min. Nå, det gjorde den. Nå, var det min, tror du? Det burde det være. Det var mig. Jeg tog den bare. Jeg gjorde også. Det kan godt være, der er sådan fælles nogle gange imellem. Ja, men jeg tror, det er sådan fælles for et hold. Ah, smart. Ingen idé, men det gætter jeg på. Okay, så brænd mig, mand. Nej, eller tis lige over mig. Jeg tror altså ikke, at... Altså, hvis det er tis, der brænder, ikke? Nej, men altså, det ligner tis. Gå til lægen med det samme. Det ligner tis. Men det er rigtig godt råd, Gova. Så til alle jer derude. Net Dr. Kova. Ej, shit, mand. Jeg kunne have ramt begge to på den, jo, hvis det var. Hvad er det der? Jeg kan ikke fatte det. Hvad er det? Hvad er den der oppe? Du kan ikke fatte det. Hvad er den der gule ting deroppe? Ingen ved det. Til og børn der. Om det. Ham der, han har en, hvad hedder det, krisermus på min, der har en sten på hovedet. Nå, det er han ikke hos mig. Men det er Christoffer til gengæld. Ja, han er sådan, i min er han begravet. Ja, han har rimelig mange. Okay, og så det en front og en back, okay, tak. Og bare spot on. Og bare spot on, du. Spot on. Okay, jeg tager en one bounce. I need a one bounce. Du behøver den jo ikke, du har den allerede. Så fuck af. Sådan der, bounce på den første mand. Ej. Jeg vil gerne have den til at ramme Luna Christofi der, så. Jeg sidder og klapper i mine små tykke hænder. Ja, det er altså ikke meget, det er ikke meget gameplay, du får. Nej, jeg får ikke lov til at spille en huende fis, altså. En huende fil i omgang. Ja, det er jer, mates. Jeg har bare ikke noget godt. Jeg vil sige, det er altså okay, det er. Ja, det var så også rimelig nemt, når man har sådan en, hvad hedder det, en dødvægt der. Ja, ja. Og så men bare altså, skyde den op i double damage. Altså, de er altså, han er kun i level 11, ham der Chris. Ah. Jeg skulle kraftigt ikke tro, jeg var i level 11. Okay, den er ikke så god for Castro. Nej, men til gengæld er vinden med ham, ikke? Sådan så hvis han bare skyder den det spiller rigtigt. Kan den falde ned. Altså, den skal ikke have meget højde på, før den kan blive okay.
Nej. Så det er noget lort. Det er til gengæld noget lort, ikke? Jeg er blevet godt nok blevet skudt ned i et hul. Det ved jeg da. Det ved jeg da slet ikke. Altså, Castro har kørt sig selv ned i et hul, hvis det kan trøste dig. Og der var man ved at ramme sig selv. Det er fint. Og der er god vind, men ikke nok. Det shakede der alligevel lidt min undergrund. Hvorfor gjorde det det? Jeg vil ikke vide hvorfor faktisk. Bare shh. Fuck det. Hvad er der med dig den der? Jamen jeg havde to. Jamen, nu kan jeg grave den anden vej. Jeg har også en dækker. Nu dækker er ikke godt. Nej. Er ikke jo, det er godt. Den er god. Den giver 12 hver gang. Så hvis man rammer den ordentligt så. Nå, ja. Sure. Men den er selvfølgelig ikke så stor en hvad hedder det, range. Du skal sådan ramme rimelig meget lige på. Ja. Yeah. Ja tak. Nej tak. Nej tak. Der var en død vægt. Ja, der var en død vægt, du. En død vægt. Det var ikke en bagevægt, det var en død vægt. Ja, det må man nok sige. Kom så. Ja tak. Ja tak. Oh, ja. For meget vind. Fuck. Jeg synes altså også, det er lidt underligt, den følger vinden frem for at følge terrænet. Ja. Ja. Men det er fint nok. Ja, ja. Altså, jeg klager ikke. Det gjorde jeg. Men ellers så tror jeg, det er fint nok. Men jeg forstår ikke den banana der. Banana er foran. Okay, jeg er sikker på, at Christoffer der, han skyder en tunneler. Hvad? Ret sikker. Må jeg spørge dig om noget? Sige. Har du en tracer? Nej. Ikke på mig lige nu. Altså, what? Ramte han... Ramte han sig selv? Ja, 50. Hvordan? Det ved jeg sgu ikke. Jo, hvad siger du? En tracer? Jamen, jeg har ikke en. Nå, hvorfor har jeg en? Jeg tror, det er sådan en, hvor du kan se, hvor de så lander sådan. Nå, smart, hvis det er sådan, det fungerer. Ja, fordi altså, der er jo de der prikker der, som der også er, når du har skudt. Ja, men jeg tror, det er sådan noget, man kun kan bruge én gang, så, altså, så det er ja, ikke en, tror jeg spawner med hver gang, men sådan. Du har en, altså du har en. Men man kan tage dem med fra runde til runde, måske. Nej, den er ikke lang nok. Det gør mig ondt. That's what she said. At det gør dig ondt? Nå, ja. Eller? Lad os bare sige det, kommer. Okay. Okay. Altså jeg tænker umiddelbart, at det ville være lidt mærkeligt, hvis hun sagde, at hendes ikke var. Nå, lad være med at dø. Regel nummer John, hvis du skyder, ikke, rammer double damage, og så rammer den ind i noget massiv modvind, og så bare flyver ja, tilbage. Ja, rammer lige sådan meget. Oj, shit, mand. 20. Ja, fint. Klager ikke. Det kan vi jo ikke brugge os over. Rammer lige ind i en ordentlig vindstrøm der. Ja. Kom så. Twinkle, twinkle, little star. Den bruger jeg ikke, den er lort. Ah, men han rammer mig, jeg er død. Nej, nej, du er ej. Jeg er tæt på. Oj, det er til gengæld godt det her. Jeg har en deadweight. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Så kan jeg ramme ham der, John der. Christoffer. Piu. Okay. Det var jo vel okay. Det kan du vel ikke brugt over. Det kan jeg ikke. Og jeg har en granat, og jeg har en tunneler. Jeg har et granatæble. Jeg har øj, jeg har flower. Den kan jeg godt lide. Flower. Ja, jeg ved ikke rigtig lige hvad det var, men det var i hvert fald flower bauer. Okay, Kove, mand. Okay, nu fy mand. Hvad? Okay, hold nu op. Han kunne ikke ramme den meget bedre. G to the G. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne tænke jer at se mere, smid en kommentar, smid et like, og så ses vi næste gang. Hej hej. Farveler og takker.